livet går alt for hurtigt. Men sådan er livet, det går alt for hurtigt, og vi forandrer os hele tiden. Jo, vi er ikke, hvad vi har været. Det givet ikke været spor nemt, og måske netop det vanskelige var, altså han blev modtaget med åbne arme og med en kolossal begejstring. Og det er klart, det vidste vi jo alle sammen, at det, så blev det hverdag, og det blev det jo også. Under mit dunkle blik skal det have skælvende bølger bugte sig. Jeg kom fra et blomstrende land til en blomstrende have. Syrin og gulregn, hyl og bundrose, blomster i parker, i marker og skov, blomster i grøftekanten. Men pigen var dog havens, altså den dejligste pynt. Så kom der et tidspunkt, hvor vi... Og jeg sagde til mine forældre, at nu havde jeg altså mødt en ung mand, som jeg holdt vældig forfærdelig meget af, og som holdt meget af mig, og vi ville meget gerne giftes med hinanden. Hvordan var det, da de steg ud af flyveren i Kastrup? Ja, det var som at leve en rigtig eventyr. Det var en bølge af glæde, der... Bare mig. En spåmand fortalte dem, før de overhovedet traf prinsessen, at der ville ske noget stort i deres liv. Jo, det er det ikke spændende. Dengang var jeg 25 år gammel. Han sagde, at omkring min 33 år fødselsdag ville jeg sandsynligvis gifte mig, og så jeg vil være en ny mand og ændre mit liv totalt. Jeg vil være en anden slags mennesker. Du begyndte et nyt liv. Er det ikke spændende og morsomt? Og jeg giftede mig, da jeg var 33. Så tilspørger jeg dig, Henri, Marie, Jean, André de la Borde de Montpessard. Men du har Margrethe, Alexandrine, Sorhildur, Ingrid, som hos dig står til din ægte hustru. Ja. Hvor stor er det? 3 kilo og 500 gram. Og i længden. Sådan. Tak. Jeg var så glad for at være far. Og derfor, selvom jeg har haft meget tid med mine sønner, jeg synes ikke, det var nok. Men sådan er det i livet. Kong Frederik den 9. er død. Længe leve Hendes Majestæt, dronning Margrethe den 2. Det stod for mig som et mareridt som meget ung, at jeg måske kunne komme til at overtage min fars post, uden at være gift, og være blevet gift endnu. Og gudskelov, så var det blev det altså ikke sådan, så vi tog om det. For mig, det var en slags paradis, eller så smukt et land. Hvad betyder de år i Indokina for?
Det betød, at da jeg var barn, jeg havde den fornemmelse, at jeg hørte til Vietnam mere end i Frankrig. Når man er vokset op med en indokinesisk barnepige, så er der jo ikke... Så det, man kunne kalde racefordom, det eksisterer jo ikke. Jeg tror, at min mand er vokset uden den dims, der hedder fordom i den retning. Det er helt naturligt, at mennesker er mennesker, og der er tiltalende mennesker, og der er utiltalende mennesker, ligegyldigt hvilken fasong eller farve de måtte have. Jo, her er vi foran mit barndoms hjem. Og det er nøjagtigt, som det har været. Børnenes etage, det var den, der var oven på terrassen der. Jeg kommer ud, da jeg var 4 måneder gammel, det vil sige i 34. Jeg bliver her fra 34 til 39, 3-4 måneder før krigen i Europa. Det var her, de kom med deres barn. Jeg var det pige, så selvfølgelig vi var her. Og så hun var meget, meget, meget troende. Og jeg synes, det var... Buddha var også en meget interessant figur. Jeg ser på verden eller på livet fra 2 forskellige synsvinkler. Den asiatisk og den europæisk. Og jeg synes, det er en rigdom. Man skal røre ved Buddhas fod og bede ham om at gøre noget for en. Ask him to do something for you or for your family. Man kan ofre hvad som helst. Har de en cigaret? De skal give en cigaret til Buddha. Altså, en af deres cigaret til Buddha. Og en prins, jo, jo. Jeg har en tæt tilknytning til Vietnam. Det er ingen tvivl om. Da jeg var barn, jeg talte vietnamesisk, nu gør jeg det ikke mere. Jeg kan forstå en gang. Jeg kom igen i 50, fra 50 til 52, og var i Hanoi, og jeg fik min studenteksamen i Hanoi. Hvert land og hvert folk har sit eget præg. Som en anden nybagt student skal jeg nu lære Danmarks og danskernes at kende. Det er mit faste forsæt at bestå min eksamen med en pæn karakter. Det var svært for begge parter. Ikke for mig altså så meget, men altså for min mand og for danskerne. Fordi ja, de skulle jo lære at se, at han var ikke det glansbillede, de havde dannet sig. Han var et rigtigt menneske. Han var ikke et stykke modellervoks, og gudskelov for det. Er vi danske egentlig særlig gæstfri at komme til, når man er udlændig? Mit indtryk er, at vi er meget gæstfri, men den gæstfrihed var ikke så længe. Den umiddelbare reaktion er, at stor venlighed, og danskerne er rigtig gæstfri. Men efter det, man kræver, at den pågældende bliver dansk med det samme, og det tager tid. Som årene er gået, har han ofte og ofte sagt os om danskerne. Men det, han er en franskmand, der er kommet til Danmark og er blevet dansk som franskmand. Og det skal man huske. Her i landet laver man grin med alt og alle, også med prinser. At det er svært at vende sig til. Det er lidt svært at vende sig til, men alligevel den ironi, som er typisk for Danmark, vil jeg sige, den har altid en god side, den er en venlig side, og det er det, der gør det charmerende. Ikke hele tiden, men en gang. Det er en stor lykke for os 2 forældrepar at stå ved siden af vores lykkelige børn. Den begejstring, du blev mødt med, det var jo dejligt. Jeg synes jo, det var fuldt og helt naturligt, at du blev mødt med den begejstring, for jeg var jo begejstret. Tak. Men jeg tænkte ved mig selv, det her giver smæk bagefter. Det skulle ikke undre mig, om folk kommer til at synes, hvad er han dog for en snegl? Han er jo slet ikke sådan, som om han var danskerne. Sandelig heller ikke værd. Det er heller ikke meningen. Kære Henri,
Af egen erfaring ved jeg, at det er vanskeligt at forlade sit fædreland og flytte til et nyt og fremmed. Danmark modtog både dig og for uendelig mange år siden, også mig, med varme og åbne arme. Alt havde et rosenrødt skær. Men hverdagen melder sig. Og vi blev stillet over for at lære et nyt sprog, nye vaner, ukendt historie, anderledes humor og levevis. Kort sagt, vi må gøre en indsats for at fornemme og føle os hjemme i den danske atmosfære. Det er svært, det tager tid. Man accepterer det, når man netop gifter sig i et andet land. Gæsten er en lille smule urolig foran kareten. De har også holdt længe herude og ventet. Jeg giftede mig med dronning og dronningens verden, eller min hustrus verden. Og danskernes? Ja, selvfølgelig. Mit land. Så er der vel også noget med sproget. Synes de, at det er sværere for en franskmand at lære det danske sprog? Ja, jeg har altid sagt, at det ville have været meget nemmere for mig at lære at tale svensk. Fordi svensk er klart og tydeligt. Og det er tæt på det franske sprog, som er meget klart og tydeligt. Dansk, det er utydeligt. Jeg vil ikke sige, at det er en sygdom, en særlig sygdom. Men det er så utydeligt, og det er det, der er så svært. Jeg synes i øvrigt, han mestrer dansk ganske udmærket. Ja. Men der er jo altid, ting, man kan sætte en finger på. Ikke? Det. Ja, men det er ikke udtale eller accent, der viser, hvor godt man kender et sprog. Men offeret, and hans offeret er meget stort. Ja, det er rigtigt. Rigtig stort. Langt ude i Nordsøen, hvad er nu Dannebrog? Grammatikken er på plads, og ja, det er en accent, men det er meget få, der kan tale dansk uden accent, der har lært det som en voksen. Så ja, jeg synes, det er en meget urimelig kritik. At skifte land og nationalitet kan ikke gøres med et pennestrøg alene. Ens land må også være ens sande hjem. Som alle fædre holder jeg mest at tage billeder af mine børn. Jeg håber, de vil have tålmodighed. Fordi jeg synes, mine børn er de dejligste, der findes. Joachim og jeg skulle i vores tidligste barndom ved endnu en svær prøvelse, ridning. Må en forældre nogensinde tænker på, hvor stor en hest er i forhold til en lille dreng. Den skjuler himlen, den er et bjerg, og når den lille dreng anbringes på toppen af bjerget, ja, så bevæger det sig. Jeg har været den mere franske, den gammeldags franske, men jeg opdrager folk og børn på. Ikke? Ja. Og det er klart, det var skrabt i dansk. Vel også, hvis man skulle se på tidssvarende franske børns opdragelse også. Har det været relativt skarpt, det har det. Hvad skete det ikke, For mig, jeg er opdraget til... Jeg er opdraget, som man siger. Og derfor, jeg vil gerne opdrage mine børn også. Nej, det gør ikke ondt. Hvis nu er du en stor dreng, lad være med at græde. Det gjorde ondt. Nu er det ikke gået over. Men i... Norden. Jeg tror, opdragelse, det er et slags tabu. Man skal ikke opdrage. Det er en krænkelse af ære at opdrage. Man tør ikke. Han skal bare op igen. Det er en bevis på, at man elsker dem. Papa, man siger, at den, man elsker, tugter man. Vi tvivlede aldrig på din kærlighed. Jeg synes, jeg var meget, meget mild og meget... ikke stærk nok. Og mine sønner, jo, de siger det med en stor glint i øjet. Jeg tror, alle kender fornemmelsen af dårlig samvittighed omkring lektielæsning. Som jeg mindes det, var det en nærmest permanent tilstand. Vi vidste det. Du vidste det.
og dine skridt lød i de lange gange foran studerekammeret, så vi foran os løven netop trop ud af montpensarernes våbenskjold. Rødgylden gående oprejst og med vissede klør. Den brølede, hvis den sporede slindrigeren. Det skete jo, og vores nakkehav rejste sig. Vi fik sved på panden, og der hørtes en hissig skraben med fødderne. Det var et sandt studie i rejsen. Som om det ikke kunne være nok med alle de almindelige fag, som andre børn berigedes med, kom til lige en intensiv fransk undervisning, syntaks og grammatik. Og så et år på fransk kostskole. Der blev grædt, og der blev slidt. Og samtidig tror jeg som mænd, at papa var helt tilfreds med os. Kære papa, du har været en til tider overvældende del af Joachims og min barndom og tidligste ungdom. Du stillede strenge krav. Du ville dit eget. Men du var også mildhed og varme og latter og mystik. Du lærte os åbenhed og tolerance, kærlighed til fransk sprog og kultur. I dag, hvor du fylder 60, tror jeg, du vil indrømme, modstræbende måske, at dine to gaster er ved at være fuldbefarende. De kan selv føre skib. Tak fordi du lagde ved fast hånd kursen. Og jeg vil gerne bede selskabet rejse sig med mig og udbrygge en skål fra papa, HKH Prinsen. Ja, ja. Jeg vil sige, det er endnu bedre at være bedstefar end en far. Man kan være blid, man kan lade være med at opdrage dem. Det er ikke, at han er blevet sukkerbedstefar efter at have været en mere bestemt far. Altså, der skal stadigvæk være styr på, hvad børn gør, og det kan jeg altså ikke lade være med at give ham ret i. Jeg synes også, det er vældig rart, at der er lidt styr på, hvad der foregår. Kom, I to. Kom, 70 år er en ærværdig alder, som indgyder respekt. Den 70-årige forventes at sidde og betragte livet passere forbi, mens han fortaber sig i minderne og ryster på hovedet af ungdommens ubegribelige påfund. Men sådan er du jo slet ikke. Hvert år er du ved at finde ved roret i din drage. Og fra tennisbanen lyder boldenes pling og plang mod catcheren, akkompagneret af lystige tilråb. Han er absolut et konkurrencegemyt. Han kan lide at være op imod en konkurrencesituation. Og det gælder såvel som for at spille kort, som det gælder at sejle kapsalas. Jeg kan lide konkurrence. Jeg kan lide at vinde. Når jeg sejler, jeg får en mental brusebad. Jeg glemmer alt. Jeg har en type båd, som en drage. Det er en drage, det er ikke en familiebåd. Hvordan er det at sejle mod kronprinsen? Jo, det, jeg tror, det er ham, der er bange for at sejle mod sin far. Han har sejlet 2-3 gange med mig i samme båd, og nu sejler vi mod hinanden, og det er spændende. Der er jeg kommet. Jeg er både i orden. Hvad vil helst have, en øl eller en gammel dansk? Ja, en gammel dansk, ja. En gammel dansk. Værsgo. Hvordan er prinsen som sejler? Han er dygtig. Han er en fremragende rorsmand, hvis han får træningen op. Jeg følte mig ikke rigtig godt tilpas med det. Jeg var ikke søsyg, men jeg følte mig ikke godt tilpas med den form for sport. Så tænkte jeg, men det er jo altid for min mand, fordi der får han virkelig lov til at lave noget, hvor han ikke har mig hængende om halsen hele tiden. Og så tillykke. Jo, tillykke med det nye måde. Formålet med alle lege, det er at vi... Hans Kongelige Højhed, prins Henrik, er de tilfreds med jagten? Og jeg er tilfreds, fordi jeg har skudt noget, men der er ikke mange, der har skudt. Jeg tror, vi fik 3 stykker i alt. Ja. Så hele formiddag. Prins Henrik er jo frygtsløs. Han styrter ned af de sorte løjer på sig, og livvagten knap kan følge med ham. Og han søger mad til det ekstreme. Det gælder simpelthen alle livets forhold, både mad. Han elsker sin mad, ekstrem mad. Han kan godt lide
For eksempel andetunger. Var det sjovt, eller var det nervøs? Nej, det var meget sjovt. Jeg var meget glad for, at jeg kunne deltage i den flyvning. Og det der første gang, jeg flyvede med F-16. Den danske have, som du kom til, er ikke helt den samme i dag. Bliver den der i sommetider alligevel lidt for net og trang? Sætter du elegant over stakittet og drager ned til dine vinmarker på dit elskede kajs? Kaorvinen er langtidsholdbar. Det er du også, Henri. Jeg har en indtryk, at jeg gør noget for mig selv i form af dyrke landbrug, producere min egen vin. Og det er meget vigtigt for mig. Kajs, vores sted i Sydfrankrig. Kun 10 minutter fra mit barndomshjem. Når vi har købt stedet netop her, er det for, at vi og børnene kan holde kontakt med vores franske familie. Goddag. Velkommen. Velkommen til Kajs. Det er dejligt, at der er med vin at gøre. Det er jeg meget glad for. Derfor har jeg købt Chateau Kajs. I år har jeg 6 af disse aluminiumfad, der er fyldt op. 7 faktisk. Og så har jeg det der til næste års høst. Men i mellemtid, jeg tager noget af disse, den vin, der er her, og sætte det i 3 fader. Ja. For at give en ekstra smag. En gammeldags smag. Hvad betyder Chateau Kajs for dem? Ja, Chateau Kajs er for mig en slags retræte, når jeg kan bruge det som en retræte. Som et hvilested. Det er en måde at få en indsprøjtning af ilt og af jord. Han lægger pligterne, altså det skal sige, de officielle pligter bag sig. For ham er det bestemt et fristed. Et sted, hvor han føler sig ubetinget hjemme og accepteret. At dyrke vin er faktisk en stor kunst, og man skal lære det. Og selvfølgelig er jeg glad for, at jeg har min bror her som artist. Han er meget dygtig vinbonde. Og det er ham, der kigger på Chateau Kajs. Jeg betragter meget som kunst, som en kunst. Så derfor jeg synes jeg, man skal forske i meget, og så for det første gør det sin bedst, men også man kan komme med nye idéer og nye opskrifter faktisk. Jeg kan lave meget. Jeg kan koge selv, som jeg sagde. Men det er rigtigt. Jeg taler med kokken meget ofte. Og det, jeg siger til ham, ikke alene hvad vi har lyst til at spise, men mange gange, hvordan jeg ønsker, at han gør det. Når jeg er hjemme, jeg vil gerne have varm mad. Jeg tror, jeg er vant fra barndom til at spise varme retter, og så for mig en kold mad er ikke en rigtig måltid. Rigtig mad skal være varm. Jeg tør sige det. Jeg tror ikke, at jeg selv ofte står i køkkenet. Men min interesse for mad og madlavning er stor. Det kan også siges på min maves størrelse. Os alle har du glædet og overrasket med din poesi. Her afsløres dit rige sind med dets dybder og musikalitet. Og her viser dit intellekt sig med sin stringens, sit vid og alle sine finurlige facetter. Så de kan smykke din bluse. Og over dit bryst, det lover jeg dig. Skal jeg udbrede tusindvis af kys, lige så talrige som kornets frø.
så kan han jo skrive. Og det betyder meget for ham, at han kan det. Noget, der går op i. Det er en flugt fra virkeligheden på en måde. Nej, det er at skrive, det er at komme ind i en verden, hvor man lader sin sjæl vandre rundt, og det er det, der, som jeg synes er spændende. Vi er spændt på, hvad det er for et, vi vil gøre. Så værsgo. Kom lige op. I nu i lag, det vigtigste var, at folk forstod grønlænder og forstod, hvad jeg læste. Fordi for mig det var morsomt at lære at læse fire verser på grønlandsk. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det, men jeg fik ros for min grønlandsk. Aljore Simoput. At skrive poesi er måske det mest privat udtryk for sin personlighed. Og jeg falder væk fra mikrofonen, eller hvad? Men jeg kunne det godt i andre hånd. Men jeg tror ikke, det gør noget for. Jeg får den musikalske side og den litterære side sammen i min sjæl, og det er en udtryksform, som jeg får glæde af. Virkelig et kunstnerisk gemyt. Da vi forlod Frankrig for 47 år siden, forud for brylluppet med den danske tronfølger, der blev de inviteret til audiens hos den franske præsident, general Charles de Gaulle, i Élysée-palæet i Paris. De Gaulles sidste ord til dem var: "Mon ami, min ven, glem aldrig Frankrig." Erhvervelsen af deres smukke skulptur er vores løfte til dem om: Kristin glemmer aldrig dem. Kunst er meget vigtigt i et liv, som vi lever. For os er det uundværligt. Man kan abstrahere, man kan blive væk fra omverdenen. Jeg kan godt lide at bruge mine fingre til at producere noget. Derfor kunne jeg lide at modellere, og jeg har lavet noget smukt skulptur. Da jeg kom til Danmark, jeg begyndte at modellere med voks, og så efter det, og min kone sagde, at du skulle tale med en der fra Kunstakademiet også. Jeg talte med Holm Olsen, som var professor i Kunstakademi i Charlottenborg. Og jeg arbejdede sammen med ham i 6 måneder. Samtidig vil jeg også udtrykke et varmt tillykke til prinsgemalingen. Både med den runde fødselsdag, men også med det store værk. Og især for nu at have taget springen ud i det offentlige byrum og modigt lade en af sine store nye skulpturer udstille permanent til skue for os alle. For første gang nogensinde udstiller regentparret en stor del af deres kunstneriske værker sammen. Udstillingen blev åbnet for kort tid siden på Aros i Aarhus, og det var et stolt regentpar, der viste rundt blandt værkerne. Vi er blevet i sin tid både benovet og ikke så lidt stolte over, at Jens Erik Sørensen herfra Aros spurgte, om vi ville udstille sammen. Par de deux hedder udstillingen. Det er en term fra balletten, som betyder dans mellem to. Og sådan er udstillingen tænkt. Regentparets værker spiller op til og sammen med hinanden. Lidt ligesom parets livslange dans med hinanden. Jeg vil i aften rette en særlig tak til prinsgemalen. Min mand har besluttet, at tiden er inde for ham til at drosle ned. Til, hvis jeg må sige det på almindeligt dansk, at gå på pension. Fremover vil prinsgemalen derfor kun i meget begrænset omfang tage del i de officielle arrangementer, som igennem så mange år har været en naturlig del af hans liv. Det er hans beslutning. Jeg forstår den, og jeg respekterer den.
Jeg er min mand dybt taknemmelig for al den støtte, hjælp og inspiration, han har givet mig gennem alle årene. Jeg har mere tid til mig selv og mere tid til at sige Danmark og ikke alene op og fra, men ned fra også. Tak skal du have. I dit arbejde for Dansk Røde Kors, med Verdens Naturfond og for Europa Nostra, har du fået brug for de evner, der som ung førte dig ind i det franske diplomati. Jeg har rejst meget. Jeg har set mange triste begivenheder. Og det gør en stor indtryk, selvfølgelig. Men det er derfor, at Røde Kors eksisterer. Det er for at prøve at gøre en lille smule bedre for folk, der er i nød. Formålet med besøg her var, at jeg som medarbejder af Dansk Røde Kors skulle besøge en af de mest katastroferamte lande. Det er umuligt at angribe Røde Kors, og det er umuligt at angribe Verdens Naturfond fra den politiske side. Og jeg synes, det er en stor indsats, man kan gøre, når man er, hvem jeg er, for at støtte disse to organisationer. Godmorgen. Jo, godmorgen. Så hvad skal vi begynde med i dag? Det er først programmet for i morgen. Jeg har forskellige ting. Hvis du møder det prinsens fond. Men det bliver altså et officielt besøg. Den 19. kl. 8.15. Ja, så tidligt. Ja. I starten blev du opfordret til Røde Kors, og så fangede din interesse i den grad. Man var vel også ganske klar over, da man opfordrede dig, at med din diplomatiske baggrund ville du have forudsætninger for at ikke bare gøre det godt, men også interessere dig for det. Og det har jo vist sig i høj grad. Og de to andre, de er kommet på grund af din interesse, har jeg indtryk af. Ja. I hvert fald kan jeg huske, at da jeg fik at vide, at du skulle overtage den spændende jobs med Europa Nostra, der var jeg fabelagtig stolt. det var virkelig morsomt, fordi det er noget stort udenlands, noget der kommer og siger, der i Danmark, der sidder manden, vi kan bruge. Sager. Det arbejder. Bonjour. Han er fuld af initiativer, som han har hjulpet os med, ikke? Og han er over for Europa Nostra kolossalt hjælpsom også, og stiller gerne op og er ivrig for at hjælpe. Og det er jo fantastisk, når han har den her fantastiske baggrund inden for europæisk kulturliv. Mine damer og herrer, kære venner, kære kolleger, kære medlemmer. Han er meget vidende, og han er dybt indsat i mange ting, som vi måske hjemme i Danmark ikke ved så meget om. Og han har rejst kolossalt meget. Og den viden bruger han altså til hjælp for den her bevaringsorganisation, som Europa Nostra er. Det er mennesker med Røde Kors, det er dyrene med Verdens Naturfond, og det er bygninger med Europa Nostra. Dansk erhvervsliv og eksport har du støttet, så at du skaber respekt og opmærksomhed om Danmark og dansk formåen vidt omkring i verden. Jeg vil gerne udbringe en skål for vores værters helbred. For Canton-provinsens trivsel og fortsat udvikling. Og for venskabet mellem vores to lande. Især mellem Canton-provinsen og Danmark. Skål. Prinsen er... Han er værdifuld for os. Fordi når han deltager, så giver han dansk industri og altså dansk erhvervsliv et blåt stempel. Dansk afhængighed af handel med udlandet gør fjernelsen af handelsbarriere bydende nødvendig for os. Danmark er et lille land sammenlignet med deres. Men vi har en lang tradition for handel. Båndene mellem Danmark og Vietnam er blevet stærkere i de senere år. De er med til at sælge Danmark. Jeg er med til at sælge Danmark. Sælger måske for stærkt et år, fordi det er ikke mig, der sælger, men jeg er med i den proces, der gør, at jeg ser, hvordan det danske erhvervslivet klarer sig
i udlandet. Og det er det, der er spændende, fordi man skal ikke glemme, at Danmark skal eksportere. En af de ting, man skal lære, det er at gå bagved. Var det svært? Jo, det er meget svært. Og men alligevel, man vender sig til det der. Men nej, det er lidt... det er meget interessant, men det er lidt frustrerende på en måde. Jeg tror, at psykologisk har det nok svært, er det nok svært for min mand mange gange, at... Alting drejer sig om, at især kommer til at se ud, som om det gør det. Jeg vil gerne spørge prins Henrik, om tiden til i dag som prinsgemal har været lettere eller sværere eller anderledes, end de havde regnet med. Jeg må sige, det er, at være prinsgemal er en af de sværeste job i hele verden. Dronningen er general, jeg er oberst. Men hvis det var en normal par, det ville være to generaler. Det er en speciel opgave at være prinsgemal i et monarki, hvor overhovedet er dronning. De har da også ganske åbenhjertigt udtalt. Det er nok få, der kan vende sig til den kønsrolle, jeg har haft. Jeg har indrettet min bevidsthed på hele tiden at være i anden række. Deres kongelige højhed, jeg kan sige, at i den henseende deler de skæbne med de fleste andre danske mænd. For nogle tid siden var der en diskussion omkring, at prinsen gerne ville have selvstændig løn. Har de fortrudt den udtalelse? Nej, det har jeg ikke fortrudt, fordi jeg har ikke sagt, at jeg ville... at jeg ingen penge fik. Jeg har ikke krævet flere penge. Prins Henrik skal være dit navn. Held og lykke, følge dig og dit mandskab. Hvad jeg har sagt er, at det er utilfredsstillende den måde, jeg får mine penge fra. Og man kan godt forestille sig, de danske ægtepar, der har det samme arbejdsplads. Og arbejdsgiveren vil sige, udmærk, men jeg giver begge løn kun til en, og det er konen. Efter det skal konen sørge for, at man får sin del af disse penge. Og jeg spørger mig selv, og jeg spørger de andre, så vil det være tilfredsstillende. For en prinsgemal er det jo vanskeligere end for en konges dronning. Fordi hun, hidtil i hvert fald, har det været naturligt, at dronningen hun tog sig af huset. Og hun tog sig børnene, og hun tog sig af ting, der var mere eller mindre beslægtet med de to emner. Hvad er det, der ligger i det, at de skal gå bag dronningen? Er det for svært for en gallisk mand? Er det det? Nej, jeg tror ikke, det er svært for enhver mand at gøre det for det første. Fordi som regel, mand, det er ham, der styrer et par. Og han styrer i den forstand, det han skal være protektor på en måde. Det er kun én person, der gælder i vores par. Det er hende. I Danmark, det er dronning, og så prinsen, der er et sted, man ved ikke hvor. Prinsen, hvem er prinsen? Han er dronningsmanden. Jeg er ikke prinsen for mig selv. Men har det været svært? Nu, de men siger, at det har de accepteret. Det har været svært. Det er meget svært. Han virker mere robust, end han måske er. Så det kan der være mange der, mennesker, der har det sådan, at de kan godt virke mere robuste, end de til syvende og sidst er. Jeg var meget ked af, jo. Ja, det kan man sige. Det var næsten som om, der var en skadefryd. Og det var altså ikke særlig befordrende for noget eller nogen. Hverken for ham eller for mig, for den sags skyld. Jeg burde være en partner, men jeg betragtes ikke som en partner. Jeg er ikke på samme niveau som min kone, hvilket er helt uforståeligt, og det har jeg sagt hele tiden.
alle dronninger i verdens historie har gjort deres mænd til kong af gemal. Hvorfor skulle jeg være underordnet min kone? Men sådan er livet. Jeg accepterer det. Nej, jeg accepterer det ikke. Jeg vil aldrig acceptere det. Jeg siger bare ikke noget. Men det er jo forståeligt. God aften. Det var en pressemeddelelse med et historisk budskab, kongehuset i dag sendte ud. Prins Henrik bryder med traditionerne i Danmark og ønsker, når den tid kommer, at blive begravet et andet sted end sin hustru, dronning Margrethe. Årsagen er, at han ikke føler sig ligeværdigt behandlet. God aften. Hans kongelige højhed, prins Henrik, har fået stillet diagnosen demens, det oplyser kongehuset i dag. På nogen måder har det ikke været noget nemt år for mig og min familie. Så meget mere har det rørt os, at man fra så mange sider har omfattet prins Henrik med sympati og forståelse. Det er vi taknemmelige for. Det gør hverdagen lettere for os alle sammen. Greve Henri står lige oven for kortrappen og venter på sin prinsesse. En tak bliver helt min egen. Takken til dig, Henri. Det begyndte for os, som for alle, da vi i Holmens Kirke lovede hinanden at leve sammen i gode som i onde dage. Men du lovede mere, end de fleste behøver. Du lovede at begynde et helt anderledes liv. At forlade dit land, dit navn og den livsbane, du havde planlagt for dig selv. Det var et stort skridt, som du tog med åbne øjne. Det blev slet ikke let for dig. For skønt du blev modtaget med åbne arme, fik du et helt land som svigerfamilie. Må nogen her i landet indså, hvor svært det kunne være, og hvor ensomt det mange gange må have været, når selv din kone ikke fuldt ud kunne fatte det. Men det alt stammen stod du igennem. I dag ved du, at du hører til her i Danmark, og du har din egen helt specielle plads i alle danskers bevidsthed. Skulle jeg stå igen i Holmens Kirke i morgen, så gav jeg dig mit ja på ny. Ingen dag ville jeg have været foruden. Jeg er klar over, at jeg har haft et meget rigt liv. I den forstand, jeg har kendt mange forskellige livsmåde. Jeg har set mange lande og mange samfund, mange folk. Jeg har været privilegeret. Det vigtigste i mit liv, det er, at jeg har haft en harmonisk familie, og at jeg tror, jeg har gjort dem glade, og at de kan lide mig. Og at vi har det godt sammen. Jeg tror, det for mig det er det vigtigste. Og at jeg har også gjort, hvad jeg kunne for mit land, Danmark. Det er også vigtigt. Der var en gang en fransk dreng i en fransk hjem. Et kærlige forældre og en stor søskende flok. Den store verden var en anden dengang. Skæbnen førte os viden om. Til Østens fjerne lande, til eventyret sol og måne, om siden kom det til at skinne så rigt og fuldt over mit liv.